Hej, sød. Ej, nu skal du... Nej, altså. Hallo, ej, jeg står i understreget. Nu Frank. Hvad fanden er det for noget hår? Hvad fanden er det for noget hår? Patrick, slap nu af! Jeg hedder Johnny. Hej, Johnny. Det er homohår. Siger du til mig, at du har givet mig homo? At det er dig, der har givet mig homohår? Nej, jeg har ikke givet dig homo. Beskidt homohår, mand. Det gælder ikke, at man skal være til kællinger, ellers så er man ikke en kællinger. Fisse! Prøv at, jeg er kraften til Patrick, også. Jeg er bare til Patrick, også. Nu sætter vi os ned på en bajer, ikke? Og så diskuterer vi det her. Hvis ikke vi er blevet enige, så får du fandme tæsk. Johnny! Hvis ikke du bliver hetero inden for en time, så slår jeg ihjel. Johnny, jeg elsker dig. Sluk det kamera der. Nej, jeg vil se på det, Johnny. Kom væk, mand. Fuck af med det kamera. Johnny! Fuck af med det. Kan du? Ja, godt. Det kører stadig. Jeg døde for helvede. Johnny, nej. Det er min ben.